Jeg sidder hjemme og scroller igennem den nye Instagram. Og den ser en story med, at Sebastian han er ude og fejre sin kærestes fars fødselsdag. Hvilket betyder, at han først kommer rimelig sent hjem. Så jeg kontakter Sebastian far for fat i nøglen til hans hus. Og får hans far til at slå hans overvågning fra, som jeg ved, han har. Sebastian har en kæmpe gård. Og det betyder, at der er tusindvis af forskellige steder, man kan gemme sig. Så jeg vil se, om jeg kan være 24 timer ved Sebastian, uden han opdager mig. Men der er kun få udfordringer, som f.eks. hans hund eller hans kænguruer. Og nok det værste af det hele. Hvad han snakker? Og hvis han finder mig, så giver jeg ham en præmie. Og håber på, at han ikke melder mig til politiet for indbrud. Vi åbner lige her. Og så... Ej, hej Tula! Du må ikke fortælle, jeg har vel. Det må du ikke sige. Jeg tror, jeg bliver nødt til at give hende masser opmærksomhed nu, så hun bare føler, at jeg er en del af bare at være her. Jeg tror simpelthen, hun kommer til at afsløre mig. Hallo! Der er ikke nogen hjemme. Fanden er det? Og hvorfor er der ikke noget dyr derinde? Det kan godt gøre mig lidt bange. Altså, når man er hjemme ved Sepp, og der er... Jeg tror, det var en slange. Altså, når man er hjemme ved Sepp, og der er et bur, der er tom, så bliver man bange. Det bliver man rigtig bange. Altså, der er dyr over det hele. Og han bagved. Jeg ser, der ligger en kæmpe svin lige der, du. Jeg har ingen idé om, hvornår de kommer hjem, og det er nok det mest nøjeren ved det her. Du har da en kæmpe skrivebord, han. Nice, Sepp. Det glæder du dig sikkert til at vise mig, hva'? Selvom udfordringen er i gang, så skal jeg faktisk bare gå og hygge mig, indtil de kommer hjem, fordi lige nu kan jeg lave, hvad der passer mig. Jeg er faktisk sulten. Vent lidt. Der er noget oksekød. Det ser ud til, at der ligger noget her. Jeg skal have wraps. Vent lidt. Har de dip? Cheese dip. Lad os konkurrere. Det var sådan, at nogen har kørt her, men det var der ikke. Øj, jeg skal slå lydlappen ud. Tulle, fortæl mig, når de er hjemme. Okay? Okay. Bum, bum. Det er lige gået op for mig, hvis de kommer hjem, mens jeg står og laver mad. Jeg har et seriøst problem. Og så er hele den her video fejlet. Så åbner vi lige vinduet her. Ud med lugten. Vi står her og laver mad. Kigger ud af vinduet. Kænguru. Så er der mad. Det er simpelt. Men sådan er det at være indbrudstyv. Hvad laver du der? Lad være at stå og glo på mig. Lad være at stå og glo på mig. Du hælder lige rod det her op. Du skulle ned og finde mig. Hvad er det for dyr, det der? Åh, oh, det er katten, mand. For satan. Jeg troede lige, videoen var slut. Dræbtiden. Jeg kan jo ikke bare ligge her. Sebastian, se, jeg tager en selfie med din kat. Huh? Sebastian, se, jeg spiser din popcorn. De var gamle. Sebastian siger, jeg er din missekat. Og du er ikke hjemme til at gøre noget som helst ved det. Sebastian. Hold kæft, hvor har han meget slik ved siden af sengen. Holy shit. Sebastian, jeg spiser mit slik, uden du ser det. Sebastian, jeg bruger din computer, uden du ved det. Jeg ved godt, jeg måske risker den. Men man kan seriøst ikke være her, uden lige at sige hej til hans alpak. Hvad tulla, mos? Hvad fanden er det for en hul? Hvem er du? Hvorfor har han fået dig? Hej, Johan. Ja, vi må hellere komme ind igen i en far. Jeg har mega nøje på at gå herud. Det går lige op for mig, at vi nok burde finde et sted, hvor vi kan gemme os hurtigt, når de kommer. Nej, det spiller sgu nok ikke hjemme. Nej, heller ikke her. Altså, ikke engang i hans walk-in. Er der plads? Der er jo ikke plads nogen steder. Er det dem? Fuck, de er her. Mens jeg leder efter gemmestedet, kommer de hjem seriøst. Lad os køre. Når en pakke, de skal ud og aflevere. Hvor er det heldigt for det her sted, hvor lort skal finde nyt, og det er nu. Oh shit. Oh, du er meget chok, Tulle. De har kørt. Vi skal have et bedre sted. Det var eddermame lort. Jeg tror, vi skal udenfor. Han fik os herude. Det er luftrum derude. Vi gemmer os op ad bilen her. Umuligt, de kommer herude. Nu sidder vi bag hans bil. Hans gamle bil. Ude i hans fitness. Så skal han bare ikke træne i dag, vel? Det lyder som om, de kommer konstant. Fordi alle her i området, de har sådan noget grus. Kan det være, det her over lidt bedre? De har lavet den her. Så meget skræmmeligt, den er lavet. Jeg tænker bag bilen, det er det bedste sted. Fuck, jeg har nøje på. Ej, hvorfor skal jeg også være æder? Hey, hallo! Dæk! Okay, det har vi ikke tid til. Det eneste, der stadig er låst, det er det her. Lige nu. Det har været pissegodt gemmested. Men det er låst. Så. Skal jeg træne, så skal jeg igennem edderkoppen. Ej, hvor er det klart. Kan I se, der hænger noget snavs der? Det er edderkoppens offer. Det er så lang tid.
gemmer os inde i barnet under bordet her. Ingen lader kommer, please. Vi sidder lige herude noget tid. Lukker mit hjerte, der banker. De skal bare ikke herude. Hvis de ikke kommer herude, så chiller jeg. Der er et sted, jeg kan sove. Der er en sofa. Så længe man over i nat. Jeg kommer ikke ind i huset igen. Der må man være oppe. Det er det, lige regner med. Jeg tror, jeg hører den dør smæk. Please, ikke sig, han kommer herude. Okay, kom op. Han skal lige spise. Han bliver herude. Ej, min røv. Shit, det gør det altså. Prøv at se, jeg kan sove i den her sofa i nat. Nu skal jeg bare dræbe noget tid. Det må ikke larme. Det er en dårlig idé. Vi lægger os bare og chiller. Seriøst, jeg er ved at være nederen over sidder her. De har ikke været udenfor resten af aften. Jeg har bare været inde i huset, så jeg tænker, jeg sniger mod nu for at se, hvad de laver. Jeg har bare siddet i den her fucking sofa. Jeg tror snart, det bliver mørkt. Så jeg bust. Det er lys der. Ej, de hører det her. Jeg skal tilbage. Gem mig, gem mig, gem mig, gem mig, gem mig. Fuck. Jeg tror, det var Sam. Hallo? Han løber rundt af Ebony. Jeg tror, der er indbrud i går. Hallo? Fuck. Er der nogen, der tager pis på mig, eller hvad? Det er aften, så jeg tror måske for ro i nat. Hvor er det sygt. Jeg tænker, jeg lægger mig til at sove her. Og så må vi se, om det holder hele natten, eller om de kommer og finder mig i morgen tidlig eller et eller andet. Jeg håber ikke, han kommer og tjekker igen. Klokken er to. Så koldt derude. Jeg bliver nødt til at se, om jeg kan komme indenfor. Jeg håber, de er gået i seng. Sepp, han sover aldrig på det her tidspunkt. Hey bro, hvad laver du? Griner. Hvad hedder det? Jeg kommer til at tænke på din fjernbetjening, at de ligger inde i stuen, ikke? Jeg kunne ikke finde dem. Kan du ikke finde dem? Jamen, det var fordi mine fjernbetjeninger, de er også væk. Aha. Har du fået Lina til at gemme dine fjernbetjeninger? Jeg siger ikke, at det er en video, hvor jeg skal køre til Aarhus efter min fjernbetjening. Det ved jeg ikke rigtigt. Hvordan skulle jeg have fået din fjernbetjening? Det er nok bare et mærkeligt sammentræf. Det er bare fordi, jeg har hørt, der er sådan en tyv med fjernbetjeninger lige pt. Det var Lina, der satte dem til salg. Det ved jeg da ikke. Nå, det er nok bare Line, der har gjort det, bro. Vi snakkes. Han finder først ud af, at vi har været der i 24 timer, når den her video den er ude. Det har været pissehyggeligt at være ved dig, også selvom du ikke vidste det. Fuck, det har været en succes. Jeg havde seriøst ikke regnet med, at vi klarede den. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like. Se den her video. Vanvittig video. Banger. Tryk på den. Se den. Vi ses. Hey.